Det her, det ligner et ganske almindeligt kanonslag. Det er ulovligt i Danmark. Men den her model er med ledning. Det er det eneste, jeg som fyrværker må anvende. Og nu prøver vi at se, hvad der sker med blandt andet et kålhoved. Sådan et lille, uskyldigt kanonslag kommer for tæt på. Nej, det kan du ikke. Okay. Det er kun batteri. Kan kigge ned, når du gør det. Kig på kålhovedet. Er du klar? Kig på kålhovedet. Høj, min chok. Kæft, det larmede. Til eltændt fyrværkeri, der anvender vi sådan en pult som den her, hvor man har en nøgle, man kan tage med sig, så man er sikker på, at der ikke sker noget, mens man monterer det, og udløser knapper her til de forskellige kanaler. Og til den form for fyrværkeri, der kræves det selvfølgelig en tilladelse, og man skal være godkendt som fyrværker i Danmark. Prøv at se, hvad der sker.